vi spiller Fortnite. Lad os gå med. Huh? Nej, det er ikke mig, der er der. Det er mig, der er deroppe. Ja. Ej, hvor kedeligt. Det her skulle virke. Jeg vil bare hjem til min mor. Og ikke i den forfærdelige storm. Lad mig danse Squiddy. Må jeg gerne? Nej. Ah! Yay! Kom nu, gå ned. Ah! Så går du afsted. Hey! Det kan godt være, det lægger en lille smule, men jeg ved ikke rigtig hvorfor. Jeg tager den her, og så gemmer jeg. Nej, det er den her. Nej. Tak. Yay! Se hvad jeg har, Elias. Se her. Au. Hallo, nej. Jeg gider godt derop. Skal vi virkelig komme derop? Okay, det her game hedder Don't Press the Button i Fortnite. Det er bare ligesom, hvor man må ikke trykke på knappen, så kommer der random games. Hej, jeg er hans lille søster. Hey, shut up! Ah. Shut up! Hey, slow motion. Yay. Det er fordi du bare går i Elias. Jeg tror, der er en ting der, som I kan se. Lay down and sleep your Vi skal child. sove, Elias. Ah. Hey, jeg kan ikke komme op. Det var ærgerligt for dig, så kommer du. Hey, yo, Godzilla. Hey, du kan. Yay! Nej, gå væk, din